Hallo, så YouTube, og ja, det er en video, hvordan I kan lære at få en YouTube-kanal. Først gå ind på Google og søg på bandicam.com og bare skråstreg, og så kommer I ind på denne her hjemmeside. Så trykker I download Bandicam hernede, og efter jeg har gjort det, så trykker I på den her. Og når I så har gjort det, så kommer der alt muligt, I bare skal sige ja til. Og ja, jeg har Jakob på Skype, så ja. Efter I har gjort det, så går I ind, eller så har I downloadet Bandicam, og så bagefter går I ind på, ind og laver en Gmail. Prøv lige vent, ja, jeg kommer lige om lidt igen. Okay, så er jeg tilbage igen, og ja, I går ind på Gmail, eller Google Mail, og herinde kan I så lave en YouTube. Altså først så skriver I bare, så skal I bare udfylde alt det her, og ja, jeres telefonnummer, det skal I bruge så. Ja, når jeg har gjort det, så kommer I ind på den her. Ja, jeg logger lige hurtigt ind. Okay, så er jeg tilbage igen, og I kommer cirka ind sådan her, så ja, så går I op heroppe ved de her kasser heroppe, så går I ind på YouTube, hvis I skal lægge en video ud, og så går I rent faktisk bare ind på, hvad var det nu? Og så kommer I herind, og så går I op på upload, så klikker I her, og så kommer det her bare, for det opretter en YouTube kanal, og så er bare ja. Og så trykker I så derop, og så vælger I bare filer, der skal uploades, og så har I lavet en YouTube video. Og her offentligt, det er til alle inde på YouTube, skjult det, som jeg skal bruge et link til det, og privat, det hvor ingen kan se det, kun dig selv. Så ja, det var bare alt for den her video, så ja, vi ses næste gang i YouTube. Farvel.